Vi vil begynde med at bede sammen. Gud, jeg beder om det, som vi lige har sunget, at du må sætte mig, så jeg ser Jesus. Sæt mig, så jeg ser din kærlighed. Godt at tænke, tale, gøre, dertil må din ånd os føre. Amen. Vi vil rejse os og høre dagens prædikentekst, og det er fra Lukas evangeliet, kapitel 14, vers 1-11. Lukas 14, vers 1-11, og i min bibel er det side 941. En gang på en sabbat var Jesus kommet ind for at spise hos en af de ledende farisæere, og de sad og holdt øje med ham. Der stod der foran ham en mand, som led af vand i kroppen, og Jesus spurgte de lovkyndige og farisæerne, er det tilladt at helbrede på sabbaten eller ej? Men de sagde ingenting. Så rørte han ved manden og helbredte ham og lod ham gå. Derpå sagde han til dem, hvis en af jer har en søn eller en okse, som falder i en brønd, vil han så ikke straks trække dem op, selvom det er på en sabbat? Det kunne de ikke svare på. Da Jesus lagde mærke til, hvordan de indbudte udvalgte sig de øverste pladser ved bordet, fortalte han dem en lignelse. Når du bliver indbudt til et bryllup, så sæt dig ikke øverst ved bordet. Måske er der indbudt en, der er fornemmere end du, og så kommer han, der har indbudt jer begge, og siger til dig, giv ham din plads, så må du med skam indtage den nederste plads. Nej, når du bliver indbudt, gå derhen og sæt dig på den nederste plads, så at han, der indbød dig, kan komme og sige, min ven, sæt dig højere op, så bliver du hædret i alle gæsternes påsyn. For enhver, som ophøjer sig selv, skal ydmyges, og den, der ydmyger sig selv, skal ophøjes. Amen. Hvorfor er du kommet til gudstjeneste i dag? Måske er du kommet for at være sammen med gode kristne venner. Måske er du kommet for at synge nogle gode salmer. Måske er du kommet for at få større åndelig kundskab. Eller måske er du kommet for at møde Jesus. Der var mange, der kom til Jesus, da han var her på jorden, da han gik rundt ned i Israel. Nogle var syge. Nogle var nysgerrige. Nogle var anfægtede. Nogle havde brug for at blive frelst. Og så var der en gruppe, som vi skal se lidt nærmere på nu. Og den møder vi i vers 1. En gang på en sabbat var Jesus kommet ind for at spise hos en af de ledende farisæere, og de sad og holdt øje med ham. Farisæerne kommer for at holde øje med Jesus, for at observere ham. Om de bare kunne fange ham i et eller andet, han siger og gør, som de kan hænge ham ud for. Der findes mange i dag, som gerne vil debattere om kristendom. Der findes mange, der gerne vil sætte spørgsmålstegn ved det ene og det andet i Bibelen. Der findes mange, der gerne vil iagttage og observere Guds ord. Men ham, som er Guds ord, Jesus, vil man ikke have noget med at gøre. Man elsker at udstille dem, der tror på Bibelen, og kan man få dem på glatis, så de ikke kan svare på de bibelkritiske spørgsmål, ja, så er smilet stort, og alt er godt. En svensk mand havde engang nogle samtaler med en kvinde, med en kristen kvinde. De talte ofte om kristne emner. Og gang på gang så vandt den her mand de der diskussioner, fordi han var stærkt retorisk, og han havde alle argumenterne i orden. Men så en dag, da de sad og talte sammen, så sagde kvinden, kan du mærke, at Jesus er her? Og med et faldt alt stolthed til jorden, og tårerne løb ned af mandens kinder, og han blev frelst. Johan Arndt siger et sted,
At kende Kristus bare efter kundskaben og ikke elske ham gavner intet. Derfor er det 1000 gange bedre at elske Kristus, end at kunne tale og diskutere meget om ham. Farisæerne havde stor kundskab om Gud. De kom i synagogen. De hørte om Gud. De læste op fra bogrullen. De debatterede, og de fremstod med stor visdom og indsigt. Men de elskede ikke Jesus. På trods af al deres store kundskab og ydre fromhed, så var de fortabt. I Lukas 18:13, der møder vi modsætningen til farisæerne. Der står der, men tolleren stod afsides og ville ikke engang løfte sit blik mod himlen, men stod sig for brystet og sagde, Gud vær mig synder nådig. Denne indstilling over for Gud ser man ikke skyggen af hos farisæerne. Alt er, som det skal være hos dem. Al deres energi går ikke på at søge noget hos Gud, men går på at finde fejl hos hans søn. Man kan nemt tale om det her, så det vækker foragt eller distance til de her fromme og alvorlige farisæer. Men vi må huske på, at der i dag, hvem der i dag hører til de mest bibeltro og konservative kristne. Det er os, der sidder her. Vi kommer sammen og hører Guds ord. Vi ønsker at tage hele Guds ord til os i lov og evangelium. Vi kommer på kristne lejre og stævner. Vi holder personlig andagt og beder til Gud. I 2. Timotheus brev kapitel 3 kommer Paulus med en række udsagn om, hvordan det vil være i de sidste tider. Der vil mennesker blive egenkærlige, pengeglade, pralende, overmodige, fulde af hån, ulydige mod deres forældre, utaknemmelige, spottere, ukærlige, uforsonlige, sladderagtige, umådeholdende, brutale, fjender af det gode, forrædere, fremfusende, hårdmodige, de vil elske nydelser højere end Gud. Og så kunne man stoppe her, og så kunne man tænke, ja, det er jo præcis det billede, vi ser rundt om i verden i dag. Uforsonlighed, ukærlighed, fjender af det gode. Men så kommer det mest rystende, nemlig i vers 5. I det ydre har de Guds frygt, men de fornægter dens kraft. De 18 ting, som Paulus han ramser op her i 2. Timotheus 3, er ikke møntet på verden omkring os. De er møntet på os, der sidder her i dag. Os, der i det ydre har Guds frygt. Frafald er ikke en fare for dem uden for kirken, men for os i kirken. Og så tilbage til Lukas 14. Jesus går ind til farisæerne, og det skal vi hæfte os ved. Jesus han siger ikke, åh nej, ikke jer igen, I som bare vil observere mig og anklage mig for det ene og det andet. Nej. Jesus går ind og er gæst hos mennesker, som er ude på at finde fejl hos ham. Og hvorfor gør han det? Det gør Jesus, fordi han har den samme kærlighed til den syge mand, der står lige foran ham, som han har til de andre farisæere, som står omkring ham. Og det bringer os til det næste, vi skal se på i dag. Lukas 14, vers 5. Hvis en af jer har en søn eller en okse, som falder i en brønd, vil han så ikke straks trække dem op, selvom det er på en sabbat. Jeg synes, det er gribende at se, hvordan Jesus ser på den mand, der står lige foran ham. For Jesus han ser ikke bare en syg mand med vand i kroppen. Jesus han ser en søn, der er faldet i en brønd. Og i dette vers, der ser vi et herligt glimt af Guds kærlighed. Og vi vil nu forsøge at dykke ned i denne kærlighed. Først så vil vi se på et vers, som nok er det mest kendte i vores Bibel, og det står også heroppe på væggen. For således elskede Gud, Johannes 3, 16, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn,
for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Hvordan elsker Gud? Jo, Gud han elsker ved at give. Han elsker ved at række menneskeheden den største af alle gaver. Og hvad er det for en gave? Det er Jesus, Guds eneste søn. Men hvorfor skulle Gud række os denne gave? Kunne vi ikke klare os uden den? I denne vestlige verden med overflod og velstand, kan man godt få den her tanke, helt ærligt, hvad skal jeg egentlig med Jesus? Gud han er jo god mod alle, og det ender godt for hver eneste, som der engang var en præst, der sagde, så hvad er der at være bange for? Sådan tænker mange i dag. Men Gud er ikke en rar bedstefar, der sidder i himlen i en sofa og ser ned på os. Gud er hellig. Gud er en fortærende ild. Han tåler ikke synd. Ikke engang en enkelt tanke eller en handling. Guds vrede hviler over et hvert menneske, der ikke har Jesus som sin frelser. Og en sådan hellig Gud, han kræver 100% lydighed. Men hvis vi nu tænker, at Gud ikke havde behøvet at sende Jesus til jorden, hvem har vi så i stedet for i menneskehedens historie, som vi kan stille frem foran Gud, og så sige, her har du et fuldt ud retfærdigt og helligt menneske. Ingen synd i tanke, ord og handling gennem hele livet. Hvem har vi? Paulus han giver svaret i Romerbrevet kapitel 3, vers 10-12. Der er ingen retfærdig, ikke en eneste. Der er ingen forstandig, ingen der søger Gud. De er alle kommet på afveje, alle er fordærvede, ingen gør godt, ikke en eneste. Et menneske kan være ydmygt, det kan være hjælpsomt, selvopoffrende, hengivende, uselvisk og næstekærlig. Men det kan aldrig være uden synd, for det er født med synd. David han siger i salme 51, i skyld har jeg været, for jeg blev født, i synd fra min mor undfangede mig. I samme øjeblik, et barn bliver undfanget i mors mave, er det en synder. Gud, vi står foran dig. Hele menneskeheden står foran dig, og vi må sige det, som det er. Vi har ingen, vi kan stille frem foran dig, som er retfærdig, hellig og værdig, ikke en. Der hvor man har denne erkendelse, der bliver Johannes 3:16 til det guldvers, som det i sandhed er, og der bliver Guds gave uendelig rig og dyrebar. For ham, som Gud sender til jorden, han kan nemlig det, som intet jordisk menneske kan. Han kan fuldbringe det offer, som Gud vil tage imod. Han kan tilvejebringe et 100% retfærdigt og lydigt offer. Og ikke nok med, at han kan gøre det. Han har allerede gjort. Gud elsker ved at give os sonofferet. Gud elsker ved at give os lammet. Gud elsker ved at give os Jesus. Et andet sted, hvor der tales om Guds kærlighed, møder vi i 1. Johannes brev, kapitel 4, vers 9-10. Første Johannes brev, kapitel 4, vers 9-10. Derved er Guds kærlighed blevet åbenbaret iblandt os, at Gud har sendt sin enbårne søn til verden, for at vi skal leve ved ham. Deri består kærligheden, ikke i, at vi har elsket Gud, men i, at han har elsket os og sendt sin søn som et sonoffer for vores synder. Guds kærlighed er blevet åbenbaret, læser vi. Hvad vil det sige? Jo, da Jesus han bliver undfanget i Marias mave, der bliver Guds kærlighed fysisk åbenbaret på jorden.
Guds kærlighed er Jesus, eller man kan sige, at Guds kærlighed er Jesus, og nu er denne kærlighed født ind i verden. I Johannes evangeliet 1:14, der læser vi om dette, at ordet blev kød og tog bolig iblandt os, og vi så hans herlighed, en herlighed, som den enbårne søn har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Ordet blev kød, Jesus blev menneske, Guds kærlighed var på jorden. Og så lige tilbage til 1. Johannes 4, så kommer vi til det her vers 10, som vi læste lige før. Deri består kærligheden ikke i, at vi har elsket Gud, men i, at han har elsket os og sendt sin søn som et sonoffer for vores sønner. Du og jeg, vi elsker Gud. Vi holder hans bud, og vi følger hans lov. Det gør det menneske, der er blevet født på ny ved den hellige ånd. Gud skaber en lyst i dig og mig til at elske ham. Det er ikke noget, vi selv kan fremstamme, men Gud han skaber det i os. Men, og Gud skal takke og lov, det er ikke min kærlighed til Gud, som kærligheden består ved. Nej, det der er kærlighedens kerne, kilde og centrum, det er Guds kærlighed til mig. Kærligheden har alene sin grund og sit udspring i Gud. Som de gamle sagde, da de skulle forklare det her med, hvorfor elsker Gud, så sagde de, Gud elsker, derfor elsker han os. Hvor ser vi Guds kærlighed allerstærkest? Det gør vi på et kors uden for Jerusalem. For her hænger hans søn på et kors. Men han hænger der ikke på grund af noget, som han selv har gjort. Han hænger der på grund af noget, som du og jeg har gjort. Al vores synd bliver lagt på Jesus. Og derfor er han skyldig og må bære straffen. Det var vores sygdomme, han tog. Det var vores lidelser, han bar. Læser vi i Esajas 53:4. Og i det samme kapitel, Esajas 53, der bliver vi standset for en grusom kendsgerning. For en ydre betragtning ser det ud som om, at det er soldaterne, der står navlerne i Jesu hænder og fødder langfredag. Og det var det jo på en måde også sådan rent fysisk, når man så på det udefra. Men den åndelige virkelighed er en anden. Vers 4b. Vi regnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud. Det er altså ikke soldaterne, der korsfester Guds søn. Det er Gud selv. Og så kan man spørge, jamen, er det kærlighed at ofre sin egen søn? Er det kærlighed at slå sit barn ihjel? Nej, drab er direkte synd mod Guds bud. Men Gud, Jesus og Helligånden er ikke tre guder, men en og samme Gud. Så når Gud han korsfester Jesus på korset, så er det så at sige, sig selv han korsfester. Eller det er sig selv, for Jesus er Gud. Så vi skal synge det om lidt i nummer 261. Der synger vi, dommeren selv for dødsfangerne døde. Gud offrer sig selv på korset i stedet for dig og mig. For nogle dage siden, der blev jeg standset for beretningen om Abraham og Isak. Gud han giver Abraham besked om at gå ud og ofre Isak. Og så er de på vej til Moria-landet. Og så møder vi den her hjerteskærende samtale mellem far og søn. Isak sagde til sin far Abraham, far. Abraham svarede, ja min dreng. Isak sagde, vi har ilden og brændet, men hvor er offerlammet? Abraham svarede, Gud vil selv udse sig et offerlam, min dreng. Og så gik de to sammen. Spørgsmålet fra Isak er så hårdt for Abraham, at han ikke kan give sønnen det ærlige og sande svar, at det er Isak, der skal ofre. De kommer frem til stedet, og Abraham bygger et alter, lægger brændet til rette, binder sin søn,
og lægger ham oven på brændet. Og Abraham rækker hånden ud og tager kniven og skal til at slagte sin søn. Og så råber en engel fra himlen, Abraham, Abraham. Han svarer ja, og englen sagde, læg ikke hånd på drengen, og gør ham ikke noget. Nu ved jeg, at du frygter Gud, og end ikke vil nægte mig din eneste søn. Udover at dette er en prøve, som Gud sætter Abraham på, så er det samtidig et velsignet billede på det, der sker på korset langfredag. Men der er en stor og vigtig forskel på de to beretninger. Da Abraham skal til at løfte kniven og slagte Isak, hans søn Isak, så er der en engel, der råber stop. Men da Gud løfter hammeren langfredag og skal til at sømme navler igennem hans søns hænder og fødder, så er der ingen, der råber stop. Jesus beder ellers i Getsemane, min far, hvis det er muligt, så lad dette bære gå mig forbi. Men Gud vidste, at hvis Jesus ikke tog straffen, så skulle du og jeg straffes i al evighed i helvede. Og den tanke kunne Gud ikke udholde, og derfor ville han hellere ofre sin egen kære søn. Nu har vi været inde på to skriftsteder, som handler om Guds kærlighed. Og jeg vil gerne nævne en ting mere. Men det er ikke et skriftsted, det er en beretning, som jeg har hørt fra en prædiken med Hans Erik Nissen. Og jeg vil prøve at gengive den så godt, som jeg kan huske den. Jeg kan ikke huske den sådan ordret, men I må bære over med mig, hvis det ikke er helt korrekt. Det var ude på missionsmarken. Det var vist nok i Peru. To missionærer var ude og køre en tur, og på et tidspunkt så ville de ned til kysten og holde en pause og nyde udsigten der. Da de kommer til stedet, så får de øje på en mand, som er ude i havet, som er kommet for langt ud. Og manden han råber efter hjælp, og den ene af de her missionærer han kaster sig ud i havet og svømmer ud mod manden. Han kommer ud til ham, får fat i ham og svømmer tilbage mod klipperne. Men det er hårdt for missionæren, for bølgerne er høje og strømmen er stærk. Missionæren får den forulykkede mand op på en klippe, men kræfterne slipper op og selv forsvinder han i bølgerne. På klippen lå en mand i live. I havet lå en død mand, der havde reddet en anden mands liv. Jeg kan ikke forestille mig andet, end at den døde missionær har haft en helt særlig plads i den her mands liv, resten af hans dage. Man kan høre ham sige, jeg lever, fordi der var en, der ofrede sit liv for mig. Og det er jo et skønt billede på Guds kærlighed til os. Sagen er, at ethvert menneske, der nogensinde har levet, ligger ude i bølgerne og er ved at omkomme. Og er der ikke en, der springer ud og redder os, er vi ikke blot døde, men evigt fortabte under Guds vrede og straf i helvede. Men evangeliet er, at redningskransen er kastet ud til ethvert menneske. Der er ikke et menneske, der ikke har en redningskrans liggende lige foran sig på havet. For Jesus er en frelser for alle mennesker. Men Gud er kærlighed, og derfor så tvinger han ikke noget menneske til at tage imod eller at gribe efter den her redningskrans. Men som Jesus græder over Jerusalem, fordi de ikke vil tage imod ham, sådan græder Gud over de millioner af mennesker, der ikke vil gribe om redningskransen, der ikke vil gribe om Jesus og blive frelst. Der stod en syg mand foran Jesus, og der stod nogle selvretfærdige farisæere. Jesus han ser dem alle sammen ligge ude på et åbent hav. Han ser nogle sønner, der er faldet i en brønd. Og inden længe, så vil han ofre sit liv for dem.
Han vil ikke springe ud i høje bølger og i stærk strøm. Nej, han vil lade sig svømme fast til et kors og give sit liv i stedet for dem. De vil blive reddet op på en klippe, eller på klippen, og han vil dø en smertefuld død. Teksten fortæller det ikke, men man kan næsten forestille sig, at der har været tårer i Jesu øjne. Ikke i forhold til den syge mand, der står lige foran ham, for han tager imod Jesus, og han tager imod hans helbredelse, men mere i forhold til de farisæere og lovkyndige, som ikke vil tage fat om redningskransen. Og man kan næsten høre Jesu ord fra versene lige inden vores prædikentekst, hvor Jesus han siger, Jerusalem, Jerusalem, du slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte har jeg ikke ville samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne, men I ville ikke. Prædiketeksten til i dag er også en rig trøst til dem af os, der oplever sygdom, nød, lidelser og anfægtelser. Jesus, han ser din nød, og han ser dig som et barn, der er faldet i en brønd. Og hvordan reagerer man, når ens barn falder ned i en brønd? Tænker man, lad os se en gang, hvad er nu det rette at gøre? Vi kunne for eksempel ringe til alarmcentralen, eller vent. Vi kunne også gå hen til naboen, der er vist noget med, at han er læge. Lad os gå hen og se, om han er hjemme. Og hvis han ikke er hjemme, så kender jeg en, der har hans telefonnummer. Disse overvejelser opstår slet ikke. Man spænder hen mod brønden, og med alle tænkelige midler forsøger man at få barnet op så hurtigt som muligt. Og sådan er Gud. Han kommer til dig i samme øjeblik, du falder. Og ikke nok med det. Han har også grebet ind til frelse længe før du blev født. I 1. Peters brev, kapitel 1, vers 18, der læser vi, I ved jo, at det ikke var med uforgængelige ting som sølv eller guld, I blev løskøbt fra det tomme liv, I havde overtaget fra jeres fædre, men med Kristi dyrebare blod, som er et lam uden plet og lyde. Dertil var han bestemt, før verden blev grundlagt. Gud han vidste, at du og jeg ville fødes nede i brønden, nede i syndens mørke og under Satans herredømme. Og derfor greb han ind, før verden blev grundlagt. Og så udvalgte han Jesus til at være det sonofferlam, der skulle sendes til verden for at dø på korset i stedet for dig og mig. Sidst i prædiketeksten, der hører vi om de her med pladserne ved bordet. Og så har jeg tænkt, at det kunne være interessant at spørge den mand, der blev reddet op af havet ude i Peru, og sige til ham, vi holder en fest for dig i aften, og vi tænker at invitere både din familie og familien til ham, der redde dig. Kunne du og din familie ikke tænke jer at sidde øverst ved bordet? Hvad tror I, han ville svare? Jo, selvfølgelig. Jeg vil sidde øverst, og så kan jeg blive æret for det, som skete ude på havet. Folk skal forstå, hvor meget jeg bidrog til, at jeg blev reddet. Eller, mig, øverst, du må være bindegal. Nej, sæt missionærens familie øverst, og hans missionærkollega og hans familie, og inviter også alle dem, der bad for disse missionærer, mens de var udsendt. De skal også med til fest. Mig og min familie vil gerne sidde nederst. Jeg er ikke i tvivl om, at det sidste svar vil være det mest sandsynlige. Når man har erfaret at blive fundet af Jesus, af hyrden, man lå ude i ødemarken, i torne, i buske og torne, og hyrden kom og trak ind op af synd og døn, så er det som om, at lysten til og trangen til selvophøjelse forsvinder som sne på nylagt asfalt. Som den her svenske mand, vi hørte om før, der først frydede sig over at kunne vinde over den her kvinde i debatterne om kristendom,
men som siden overgav sig til Jesus, da han stod foran ham. Hvad har vi at være stolte af? Romerbrevet kapitel 3, vers 22. Der er ingen forskel, for alle har syndet og har mistet herligheden fra Gud. Og ufortjent gøres de retfærdige af hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Ham gjorde Gud ved hans blod til et sonoffer ved troen for at vise sin retfærdighed, fordi han havde ladet de tidligere synder ustraffede, dengang han var over med dem. For i den tid, der nu er inde at vise sin retfærdighed, så han selv er retfærdig og gør den retfærdig, som tror på Jesus. En kristen har én ting at være stolt af. Guds nåde. Det var Guds nåde, der reddede mig op fra brønden. Det var Guds nåde, der gjorde mig retfærdig i Jesus. Og bemærk sætningen at blive gjort retfærdig. Gud, han gør noget med dig og med mig. Og det er helt og aldeles hans værk og fortjeneste. Han gør os retfærdige i kraft af Jesu blod, som vi læser det i Romerbrevet 5:9. Der hvor man har erfaret denne helt igennem ufortjente nåde fra Gud, der ønsker man kun, som de små hunde, at spise sig mæt af de smuler, der falder fra ens herres bord. Men når ånden har født et menneske på ny, og når Gud iklæder det Jesu retfærdighedsdragt, der kommer Gud hen til det menneske, og så siger han, min ven, sæt dig højere op. I kapitlet, der følger efter dagens prædikentekst, altså Lukas 15, der møder vi beretningen om den fortabte søn. Efter at have været ude og øste sin formue bort, går han tilbage mod faderens. Og på vejen hjem, der forbereder han sig på, hvad han skal sige til faren, når han kommer hjem. Far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Sønnen var ikke i tvivl. Jeg befinder mig på den nederste plads, og det er fuldt ud fortjent. Sønnen nærmer sig, og faderen kommer løbende mod ham, får medvind med ham og kysser ham. Og bedst som sønnen går i gang med sin forberedte tale, så begynder tjenerne at iklæde ham festdragt, sko og ring på fingeren. Når et menneske er blevet ydmyget så stærkt, at det ikke ser sig værdigt til at være Guds barn, da går Gud ned til den nederste plads og siger, min ven, sæt dig højere op. Jeg har iklædt dig Jesu skinnende retfærdighed, og i den er du nu 100% retfærdig, hellig og værdig. Her på jorden er det tit uklart, men i himlen tror jeg, at det vil stå lysende klart for os. Jeg er her, fordi der var en, der ofrede sit liv og sprang ud og reddede mig i bølgerne. Jeg er her, fordi der var en, der trak mig op af brønden. Jeg er her, fordi Gud elskede verden så højt, at han gav sin enbårne søn. Jeg er her på grund af Guds kærlighed og noget alene. Kære Gud, vi takker og lover og priser dig for din kærlighed og noget mod syndere. Din er æren i al evighed. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.